den nye anfører, det er jo Simon Kjær. Og man må sige, at han har også klippet sit hår og sådan noget, for at ligne Akker endnu mere, så han arbejder sådan frem mod os og ligner ham udad til, tror jeg. Så jo, det må være Kjær. Han var jo meget lille. Små folk, de er sjove. Altså sådan en som Schøne. Han er ikke særlig høj, jo. Altså, han er jo sjov at kigge på. Det samme var Lars. Ej, hvem er den sjoveste? Fischer kunne være Lars' søn. Han siger også mange mærkelige ting og tror, han er sjov. Så jo, den tror jeg faktisk Fischer for. Ja, Rommedal er helt sin egen. Altså, Rommedal skal man selv sammenligne med nogen. Han er bare sin egen, så der er ikke nogen, der kommer nær ham. Det er bare ham selv. Hvem er den nye inderside? Det er et godt spørgsmål. Hej Victor. Hej. Nikolaj Jørgensen må vel næsten få den. Han har lavet rigtig mange mål med indersiden. Det er det, han er god til. Indersiden på landsholdet. Den nye Jon Dahl. Han har en fornuftig inderside. Erik, det er mere sådan, det er jo ikke sådan rigtigt. Han laver allerede rigtig mange mål, vel? Han laver en gang med en frispark. Men han har lavet meget godt mål, ikke? Ja, men det er også det, så man ved ikke, om man kan sætte om Jon Dahl lavede mange mål, ikke? Det gør Erik ikke. Nikolaj har en rigtig god inderside. Ja. Man kan sige, at Yusuf har den dårligste inderside. Ja. Han er tonser. Ja, så jo, den får Jørgensen. Det må være Nikolaj Jørgensen.